Godmorgen folkens, velkommen til endnu en dag. Jeg står ude omkring Abedøre. Sindssygt nice sted, og jeg skal til for første gang at flyve med den her FPV-drone. Det bliver stille og roligt, og jeg kommer nok ikke til at flyve den i manual mode, som er den her hjernet mode, fordi jeg simpelthen ikke er god nok til det endnu. Så vi tager det bare stille og roligt, så prøver jeg at se, hvad jeg kan finde ud af, og så stille og roligt, step by step, bliver bedre og bedre. Og der er kun batterilevetid på 20 minutter, så jeg tager det bare stille og roligt i dag, måske lærer dronen lidt at kende, og måske flyver i den der lidt mere hardcore måde, fordi at nu har jeg jo flyttet dronen i mange år, så må det ikke det går. Måske vi tænker, at vi skal prøve at se, om vi kan få startet svinet op og hele svinet ad. Det bliver nøjeren. Så er det nu, folkens. Nok at flyve i første og nummer to mode, men det der manual mode, det kan jeg slet ikke finde ud af. I sports mode, det er sjovt, for jeg flyver den hjerne lidt hurtigt. Og det her. Der er ikke så meget strøm på, den dør hurtigt, men sjov at prøve. Det er fedt. Fuck man, den sagde på et tidspunkt low battery, og så kunne jeg ikke styre den, så fik jeg sygt nøje på, men det var bare fordi den selv fløj hjem. Hele tiden kan man se, hvor man er henne, sådan, så man ikke skal være nøs for at flyve for langt væk og sådan noget der. Jeg mistede ikke noget signal overhovedet, så det er mega nice. Sjov. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få den aktiveret til den her manual mode her, fordi jeg kunne slet ikke få lov til at flyve, men jeg tror, man skal gøre noget, når man skal starte den op først. Men sindssygt sjovt, sindssygt grineren, sindssygt nøje, men fedt. Altså, det var sjovt at prøve, det er noget helt andet. Og jeg synes, det er et fedt nyt, sådan et nyt pus til sådan droneverden for mig, fordi nu har jeg jo flot med en sådan cinematic drone, en sådan rigtig sådan film drone før, hvor det her, det er jo sådan en sports action crazy racer drone. Så det er spændende. Jeg glæder mig til at flyve igen med den, når jeg lige har fået opladt den lidt. Det blev sgu lige den hurtige. Den gode. Fuck you, 8. Og det er simpelthen rundstykker, de her rundstykker, folkene her, ikke? Med ost. Fuck, de er gode. Jeg skal altså lige fejse oven på sådan en succesfuld dronetur, hvor jeg ikke er crashet. Jeg tænker næste gang, der skal vi prøve at flyve lidt manuelt. Selvom jeg har prøvet at flyve det i sådan en simulator, man kan gøre inden, sådan, så man ikke bare kommer ud og så crasher med det samme. Men der crasher jeg sådan, jeg ved ikke hvor mange gange, det er fucking svært. Du skal selv holde din højde og din sådan pivot, altså din, som den hælder til den ene eller den anden side, og op og ned og frem og tilbage. Så man skal sådan hele tiden styre alt selv, og det er mega svært, specielt hvis man går i panik. Så det kan godt være, måske vi skal lige vente lidt, men altså i de to første modes, der føles det sådan som en normal drone. Bare hvor du kan flyve lidt hurtigere, sådan lidt mere sådan lidt mere sådan, hvor den kan dreje en lille smule sådan skarpere og sådan noget der. Mega sjovt. Men nu skal jeg altså komme ind på kontoret. Jeg har en masse, jeg skal nå, så lad os komme afsted. Tidligere i dag var mig og Asking også ude og kigge på endnu et kontor, som var meget spændende. Og også det her med, nu når jeg flytter til byen, så har jeg ikke længere det her P-tilladelse halløjse, som jeg havde, da jeg boede i Frederikssund. Så det gør, at hver gang jeg har brugt min bil, og jeg skal ind på kontoret bagefter, så skal jeg stille den i det pihus, jeg har, og så skal jeg tage metroen ind til Nørreport. Det er også bare en ting, der tager mega lang tid og mega besværligt og sådan noget der, så det bliver sindssygt rart. Så derfor det sted er mega nice, fordi der kan vi nemlig også holde vores bil. Og sådan også, hvis vi har en masse udstyr, der skal med op, og så der er lades og alt sådan noget der. Kontra nu, der kan vi ikke, fordi det koster kassen. Og det sted, som vi har kigget på i dag, der får vi langt mere for pengene. Altså,
meget, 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 meget mere for pengene, så det er mega spændende. Men nu, der skal jeg altså med metro til kontoret. Så jeg er altså færdig med arbejde, og nu er mig og katmusen og lille Max hent. Vi er taget ud til Kongelunden, tror jeg det er det her sted her. Prøv lige at se, hvor mega nice det er. Altså, det var faktisk her omkring, jeg gik min 31 km tur. Altså, det er derfor, jeg tænkte, her ville der skulle også være perfekt at gå med hund og sådan. Der er mega chill, ikke så meget larm, marker. Sindssygt flot, chill og godt for hunde at gå. Fordi der er så masser af lækre dufte og alt muligt spændende. Så ja, vi vil gå her en halv times tid eller sådan noget lækkert noget. Okay, folkens, det er blevet tid til noget aftensmad, og der tænker jeg, at jeg vil lave en omelet, lækkert. Fordi det tænker jeg sgu, det kunne sgu være meget frød og sådan. Det er dejligt nemt at lave, det er ikke fordi jeg er sådan specielt sulten, så jeg tænker, det kunne sgu være meget lækkert. Så jeg vil lave lidt omelet, lækkert. Så er der fandme omelet el food, og ja, det er lidt lang tid siden jeg har lavet den, og så blev jeg utålmodig, så jeg kom til at smadre den en lille smule. Men nu, der tror jeg bare, vi skal spise den og se en eller anden serie her, løjse. Et eller andet, hvad vi lige finder ud af, hvad der giver mening, og så skal vi bare slappe af resten af aftenen. Jeg sidder lige pt. Og øver med den her FPV-simulator, hvor jeg sidder og øver, sådan så jeg ikke går ud og crasher min FPV-drone, som jeg er ude at flyve med i dag. Og det ser således ud, så kan man altså lege her, og lige pt. Har jeg gjort det mere, lidt mere avanceret. Jeg er blevet lidt bedre, sådan så jeg kan flyve sådan nogenlunde normalt nu. Nu har jeg så sat banen til at være en parkeringskælder, hvilket er sindssygt svært. Og så er det egentlig bare at prøve sådan at manøvrere nogenlunde rundt, men det er meget, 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 meget svært. Som I måske kan se. Hold kæft, hva? Har I set her, hvor god han er blevet? Kan jeg så nogenlunde flyve rundt her? Sygt grinen. Men det er meget, meget svært, og lige så snart så kan I se, lige snart jeg går i panik, så går det galt. Men det er sygt sjovt at prøve, og sådan, det er meget rart og fedt, de har lavet det sådan her. Wow, shit. Det kan I se, hvor hurtigt det går. Men det her, det er så også meget, meget svær bane. Den er sådan lidt mere hardcore. Oh shit. Nå folkens, det er blevet sent nu, og jeg tænker, jeg vil runde den her blog af nu. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Og i morgen tænker jeg måske, vi skal ud og flyve med lidt mere drones. Vi ses igen i morgen. Tusind tak til alle jer, der følger med. I really appreciate it. Det er virkelig fedt, at I gider se med hver eneste dag. Så tak for det. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.